Hej, velkommen til den her video. Det har været Zoe og mor dag. Min vagthund bliver ved med at stå og gø her. Og jeg kan da godt se, hvad grunden er til, at hun gør. Hvorfor gør du på det? Kan I se det? Er du en stor farlig vagthund? Er du det? Er du en stor farlig vagthund? Pas på, Coco. Coco, nej. Kan du komme op nu? Det er så også irriterende, at I flyver dernede hele tiden. Kan du komme op nu? Pas på, Coco. Lille ven. Kom så ud. Du der er stum, at du flyver dernede. Jeg kan ikke rykke det her mere, ven. Du er nødt til at komme ud herfra. Jeg kan ikke rykke det mere. Kom nu op. Din lille tosse. Coco væk. Kom nu. Så mange for dig lige ud. Kom så. Hej nu. Hej. Kom nu væk. I der er også lort dernede over det hele. I røskeder dernede. Nå, du går du den? Nej, Zoe, der kommer du ind. Ej, for helvede. Zoe! Du fandt nu, at den kunne gå den der vej. Hvorfor fanden har den ikke gjort det for? Ej, for filen, Zoe. De tossede duer. De er simpelthen, de er råskider også dernede. De der dumme er de. Er de ikke så kvikke i hvert fald? Det kan man vel godt sige til dem. Man lavede en duefælde hernede, uden overhovedet forsøgt. Mega træls. Vi fik altså købt det her i Name It, og det hedder så Mommy and Me, og det er, du var små på 50%, så det er til mig, til Haley og til Zoe, og jeg tænker, vi skal have det på til begravet i morgen. Og så skulle jeg bytte noget til Zoe, og hun får så den her dragt for det, jeg byttede. Sådan en lille dragt der, det bliver altså så fint. Så har jeg været på udkig efter nogle sommerkjoler til Zoe, fordi vi plejede at bruge dem for H&M, men altså det kan man altså ikke få, når hun går op i den næste størrelse her. Fandt så det her hen i Basic, sådan for 2 for 3. Og købte 2 blå og 1 sort til hende. Hun fik lige nogle 3/4 leggings, så hun har noget indenunder, de er blå, hvide og blå og hvide. Ja. Og så købte jeg en ny short til mig selv for første gang i 100 år. Dem her. Jeg har dem også på i blå. Der var 2 for 1 eller 2. Ja, og så køber jeg altså også den her, men jeg ved altså ikke helt, om jeg beholder den. Jeg ved altså ikke lige, den der kasket til mig. Ja, så det var faktisk det, vi handlede ind. Så var skole i dag, og hendes pædagog var der ikke, så der var en anden en, du skulle prøve for første gang. Ja. Og du var sej. Og det er faktisk anden gang. Ja, men du har ikke været sådan alene med hende på den her maj for en måde før. Nej, men vi har vi har snakket med hende, men du var så sej. Med hende, bare med en anden. Du var så dygtig. Nu har vi brugt, jeg ved ikke hvor lang tid, op på værelset på at sortere en del af det tøj. Vi er slet ikke færdige. Men vi kommer godt i gang. Nu får vi så lige lidt eftermiddagssnack, og så skal vi til at hente Haley lige om lidt. Ikke? Og lige en halv donut, og nogle, hvad hedder sådan noget, flæskesvær, det kan hun godt lide, mens hun spiller Minecraft. Og hvor god gødt er og det er de her 2 tosser her. Rigtig mange siger, at 2 hamstre ikke kan være sammen. Og man kan faktisk også se på Popcorns øjne, at datteren har været lidt været efter hende. Men altså, lige så gode venner de er, lige som uvenner bliver de også engang. Men altså, de kan godt lide at være sammen, ikke også? Ja, det kan du godt. Det er så fint. Ja, ikke? Og Haley er i fuld gang med at lave tegninger til mormors begravelse i morgen, ikke også? Går du amok? Du kan lige prøve at læse. Mig, Haley, Zoe, Nadia, Frederik, Coco, Kelly, kaninerne, hamserne og fiskene elsker dig, mormor. Du er unik. Mormor, jeg elsker dig, mormor. Det er så fint. Jeg er ikke så mormor. Jeg skal mormor. Ja, men det er der også mormor. Mormor. Og så står det her. Der står rigtig meget. Det læser jeg ikke lige nu, skal jeg. Ja. Okay, så læser jeg. Vi elsker dig, hils Jesus og Gud og
Helmut. Helmut og Gyro og Sifred. Ja, det er alle mine gamle kæledyr, og så mormor. Og så Knus. Nå, hvor godt, skat. I får mig lige her. 5 minutter i sengetid. Jeg er fuldstændig klar til at gå i seng, men jeg kan godt mærke, i dag og i morgen bliver en virkelig mærkelig dag. I dag er det dagen inden min mor skal begraves i morgen. Under her om 13 timer, hun er begravet. Det er mærkeligt, og jeg er både ked af det, og jeg er både glad og ked af det, fordi det er med, at det endelig bliver afsluttet i forhold til min mors sidste tid, men også at så er det endegyldigt. Hun er død, og det er hun jo. Men no going back. Men det har været en god dag. Der skete en masse her i eftermiddag, som jeg slet ikke har fået overskud til. Der er sket noget i skolen med Haley eller i SFO-tiden. Så jeg har brugt tid på at snakke med andre forældre og pædagoger i SFO'en. Og der er ikke sket noget voldsomt, men der er alligevel sket noget, som jeg synes er ikke okay. Så det er sådan en lidt mærkelig ting. Men det har jeg håndteret så godt, som jeg nu kunne lige her til aften. Og nu vil jeg gå i seng og forhåbentlig sove. Og så skal min mor begraves i morgen. Så ja, virkelig mærkeligt. Men tak fordi I så med. Giv os de verdens største like. Abonner også lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace out.